For nogle måneder siden er det ved at være, der kørte jeg noget hver eneste søndag, som hed opsamlingsheat. Det er sådan egentlig totalt op til mig, hvad det egentlig indebærer at lave et opsamlingsheat. Men det endte med at blive mig, som svarede på spørgsmål i retning af iværksætteri eller filmmaking eller hvor er jeg henne lige nu i mit liv og alt sådan noget, og hvor er Nina henne, og hvad laver I, kunne jeg måske give jer nogle gode råd og alt muligt. Så jeg har spurgt ude på Snap of Chats, I skal følge mig derinde her på Dal Vlog. Og så en gang imellem, der åbner jeg den op, så den er offentlig, Snapchat-profilen, og så beder jeg jer om at sende nogle spørgsmål, eller bare et tema, og så snakker jeg om det. Cool? Cool. Lad os gøre det. You are now about to witness the strength of street knowledge. Første levende billede, han hedder Ha, og han spørger. Jeg ved ikke, om det kom i fokus. Hvad er det, der foregår i øjeblikket med mig og nogle af de andre YouTuber? Og svaret er, at der foregår slet ikke noget overhovedet. Der er noget uoverensstemmelse, men det er ikke noget, som jeg synes skal foregå i det offentlige rum. Det er egentlig bare noget, vi skal snakke om. Og vi er jo på sin vis alle sammen venner på den ene eller den anden måde, og it is what it is. Lad være med at hænge jer i drama. Jeg vil altid tale positivitet op i forhold til negativitet. Det kan I se i den her vlog her, jeg lavede for nogle dage siden. Der snakker jeg om, at man altid skal finde noget positivt i noget negativt. Og det kan være, at der er sket et eller andet i kommunikationen mellem mig og nogle af de andre YouTubere, som jeg kunne have gjort bedre. Så jeg tror, jeg skal kigge indad og finde ud af, hvordan at jeg kan udbedre det, der er sket, så det ikke fortsætter, fordi det er rigtig dårlig energi, og jeg synes ikke rigtig, det hører ikke rigtig hjemme her on the tubes. Jeg håber, det var smart. Anton Leborg, han spørger: hvorfor er du begyndt at ændre titlen? Datoen på bloggen er der ikke mere. Jeg sætter altid titlen på lidt senere. Nogle gange der sætter jeg ikke titlen på med det samme. Fordi at titlen bliver meget lang. Og en meget lang titel, det gør, at folk ofte ikke klikker på videoen. Så det er egentlig derfor, at jeg først tilføjer datoen noget tid efter. Jeg sidder altid en gang om ugen, og så opdaterer jeg alle de titler, hvor der ikke er dato på. Så det er egentlig bare det, der er svaret. Clickbait. Perle, han spørger: hvad synes jeg om YouTube-drama? Okay, lad os prøve at se YouTube-drama som helhed. Først og fremmest, så synes jeg, at det er fuldstændig unødvendigt, fordi at alle, som er i konflikt med hinanden, det virker altid bedre, hvis man lige griber knoglen, og så lige ringer og siger: hey bro, hvad fanden er det, der foregår? Det virker altid bedre, og der er ingen grund til at involvere seerne i en eller anden form for drama, fordi at, og det er virkelig no offense til jer, men I ved jo ikke 100% hvad der er sket, inden en video bliver lavet. I ved jo ikke, hvad der er foregået inde i hovedet på den person, fordi det eneste, I får at vide, det er jo det, der bliver kommunikeret ud fra YouTuberen til jer. Uanset hvor transparent man forsøger at være på YouTube, så er der altid ligesom en barriere, som I ikke kan mærke, eller I ikke har set eller hørt. Så jeg synes 100%, at hvis man har beef med nogen, jamen så går man lige ind på Facebook, så åbner man lige en chatbesked, så skriver man lige til personen. Og så må man forsøge at komme til en eller anden konsensus, fordi det nytter ikke noget at forsøge at kommunikere via jer, fordi I har set, hvad der sker ude på internettet, når folk begynder at kommunikere via deres publikum. Og det er ikke nødvendigvis i Danmark, men det er lige så meget i USA. Det er Ebola. Det er så skød. Så YouTube-drama, det er waste of time, og jeg vil virkelig sige, allerede nu har jeg brugt for meget tid på det. Lad være med at bruge tid på det. Bue38 spørger: du laver mere godt content, og sådan, du inspirerer os rigtig mange ting. Og mit spørgsmål er, om man må komme sådan, hvis man møder dig i Aarhus, om man så må komme hen lige og sådan sige hej, sådan, hey bro. Ja, selvfølgelig må du komme over og sige hej. Du skal komme over og sige hej. Selvfølgelig. Det gælder alle sammen. Kom over og sige hej, hvis I ser mig nede i Aarhus, eller i København, eller hvor fanden jeg ellers er.
kom og sig hej. Det næste levende billede, det er The Big Gruffers. Anders, hvor tit møder du fans på vejen? Det gør jeg faktisk ikke så tit, men når jeg gør, så er det altid mega hyggeligt, fordi det er, så, det er vanvittigt for mig at se, hvor mange forskellige aldersgrupper, der ser det, jeg laver, fordi det, jeg laver, nødvendigvis ikke appellerer til de meget unge. Det er i hvert fald min forståelse af det. Så jeg synes, det er super sejt, når man møder sådan unge entrepreneurs eller fotografer, eller hvad fanden ved jeg, der sådan kommer over og siger hej. Det er jeg sgu helt vild med. Jeg synes, det er så sejt. Det næste, det er Kasper Carlsen. Han spørger, hey Dal, jeg vil spørge dig, om du ikke snart kunne lave et meetup i Aarhus? Hilsen Kapper. Og det her, det er jo... Det er de ting, jeg har snakket om siden altid, det her. Ja, om at jeg skulle lave et meetup. Jo. Det skal jeg. Jeg skal have lavet et meetup, helt sikkert. Noah Kirke, han spørger, hvad jeg synes om unge filmmakers. Jeg ved ikke engang helt, hvad der definerer en ung filmmaker, for at være helt ærlig. Så det tror jeg ikke, jeg har nogen holdning til overhovedet. Det er vel det samme som det, jeg laver. Det er vel fedt nok. Det er super fedt. Det er selvfølgelig en hård branche. Men fedt. Patrick, han spørger... Hey Dale, hvor lang tid tager det for dig at redigere bloggen? Det er faktisk et godt spørgsmål, fordi at det varierer ofte, alt efter hvor meget content jeg har filmet i løbet af en dag. Jeg går som regel efter at have filmet cirka en halv times råt materiale, halv time til en time cirka. Og det tager alt efter hvor mange klip der er, og hvor meget effekter, og hvad der jeg lige synes der passer på den dags episode. Så kan det tage alt fra en halv time til en time, og hvis det er mega meget footage jeg har, så kan det godt tage 2 timer at edit. Og så tager det cirka 26 minutter at eksportere videoen. Håber det var smart nok. Og så er der sikkert nogle af jer, der vil spørge, hvad redigerer jeg med? Adobe Premiere CC. Jeg betaler hver eneste måned for et abonnement af Adobes professionelle content creator pakke. Og det vil jeg helt klart anbefale jer, hvis I også laver videoer. Det er ikke nødvendigt. Det er bare super nice at have. Ralle Nice 12, han spørger her. Hvornår er det, jeg tager til Nepal? Jeg tager til Nepal den 19. september og skal være væk i 3 uger, hvor jeg skal ned og filme en film. Og jeg skal daily vlog dernede, så I kommer til at se insane footage. Insane footage dernede fra, og der kommer billeder til Instagram. Det bliver awesome. Den næste, det er en af de stolte medlemmer fra Team Retard, som består af Futte, I kender ham her fra YouTube, Emil Hallengren og Frederik Stott. Det her, det er Frederik Stott, der har skrevet. Han har sendt et billede af en vape-pind. Hvad er det, man gør? Man gør sådan her. Vape Nation. Debel, han spørger. Hey Anders, kan man sige, at kameraet er en af dine gode venner? Tænker tit på den måde, du snakker til det. Mit vlogging-kamera er jo noget, jeg kigger ind i hver eneste dag. Jeg kigger ind i den her goddamn linse hver dag. Det mærkelige det er, at man får et eller andet form for venskab med et kamera. Og det lyder fucked up, men jeg har det på samme måde med for eksempel en mobiltelefon eller de små legetøjsbiler, jeg legede med, da jeg var lille. Man får bare på en eller anden måde et venskab med det. Også hver gang jeg tager ved den her GorillaPod, som kameraet står på her. Så hver eneste gang jeg tager fat i de her sådan led, så kommer jeg sådan til at tænke på alle de adventures, den her GorillaPod har været med ud på, og på den måde så minder den mig om, hvad jeg laver i mit liv, og den minder mig om alle de fantastiske ting, jeg har været ude at opleve, både alene og sammen med Nina. Det håber jeg var svar nok, mester. For helvede, hvor er der mange. Okay, vi laver en speedround nu. Mads Rasmussen spørger, hvordan er det, du har fået så mega meget livserfaring i dit korte liv? Er meget inspireret, du får mig lyst til at følge dig, har været med siden dag 72. What? Svaret kan være rigtig langt og være meget kort. Jeg vil gå efter den korte. Al den erfaring, jeg har tilegnet mig fra da jeg var 0 år gammel og blev født til nu, det er udelukkende ved at være nysgerrig og konstant være nysgerrig.
jeg er altid på jagt efter ny viden, og jeg er altid på jagt efter nye ting, som kan inspirere mig. Og det er også derfor, I ser vloggen, den ændrer sig hele tiden. Så nogle gange så er der helt vildt mange effekter, nogle gange så er de meget skrabede vlogs, og nogle gange så er der drone footage, så er der alt muligt, fordi at jeg er konstant i udvikling. Jeg står aldrig stille i forhold til vloggen. Den vil jeg altid finde ud af at finde en måde at lave til min egen den dag. Og nogle dage så ser I alle mulige sekvenser, hvor man laver kaffe, og man gør alt muligt. Fordi det er det, den dag, jeg synes er mega fedt. Og det er egentlig den måde, jeg tilgår alting på i mit liv. Med en nysgerrighed og sådan en åbenhed over for det. Så hvis jeg ser noget nyt, så griber jeg det og går all in. Jeg håber, det var svar. Den næste, det er Powerben. Han spørger, hvad laver jeg på Lynfabrikken? Det er et kontorfællesskab, og jeg vil virkelig opfordre jer til at gå ind på hjemmesiden lynfabrikken.dk og læse, hvad det er for et sted, fordi der er en café, som er tilgængelig for alle mennesker i hele verden, og så er der et kontorfællesskab for dem, som sidder og har en selvstændig virksomhed. Der er sådan et kontorfællesskab nedenunder. Det er pisse nice. Når I har set nede på Lynfabrikken, så er der en masse skrivebord. Hver eneste skrivebord er en virksomhed for sig selv. Og det er ret sejt, og man sidder sammen med alle mulige spændende mennesker. Fotografer, grafikere, alt muligt. Det er virkelig, virkelig nice. Prøv at gå på hjemmesiden og tjek det ud. Anne, hun spørger her. Kan du ikke begynde at starte dine vlogs med den, du plejer at lave? Hello my internet famura. Det kunne jeg godt. Jeg tror bare, jeg er ved at vokse lidt ud af det. Panisk. Panisk 115, han spørger her. Hej Dalle. Mit spørgsmål til dig, det er, hvad synes du om sæson 2 af Narcos? Den er awesome. Sepp Lloyd Nice, han spørger her. Er du helt stoppet med at bruge andres timelapses? Ja, det er jeg indtil videre, fordi at det gav mening i et vis omfang at bruge andres videocontent i vloggen. Men det, der er lidt af problemet ved det, det er, at hvis jeg nu er i København, og der er timelapses for alle mulige steder rundt i Danmark, så synes jeg ikke helt, at det giver mening at bruge det, hvis jeg er i København, så bruge en timelapse fra Tilst. Ja. Så det er lige sat på pause. Jakob Sander, han spørger, hey Anders, hvordan tror du, dit liv ville have set ud i dag, hvis du ikke var blevet filmmaker? PS, gode vlogs, fortsæt det gode arbejde. Hvis jeg ikke var filmmaker, jamen, så gik jeg jo nok på læreruddannelsen lige nu. Nej, så var jeg faktisk færdig på læreruddannelsen og var ude i folkeskolen som lærer. Og det er jeg glad for, at jeg ikke er. Holy shit. William Bruer, han spørger, hvor lang tid har du boet i Aarhus? Er det 5 år? 5 år? Fuck! Jeg er 26, jeg flyttede op, da jeg var 21. Jeg er 5 år? Jesus. Tiden den flyver afsted. Og tænk på, at jeg har lavet daily vids hver dag. Næsten siden jeg flyttede op. Knifezilla, han spørger. Fedt navn egentlig. Han skriver bare godt arbejde, bra. Og han ser den første video, jeg lavede nogensinde. Den skal I føle gå tilbage og se. Jeg taler meget mere sådan med lukket mund i de der videoer. Nu taler jeg meget mere sådan animated og sådan ligesom en italiener med hænderne hele tiden. Gå tilbage og se de gamle videoer, det er epic. Det er, noget af det er psycho cringe. Ligesom det jeg laver nu er sikkert også cringe for nogle af jer. Men de gamle videoer, der er nogle af dem, de er så cringe, det er helt vildt. Gustav Amazing, han skriver, hvad er det fedeste og det værste ved at være selvstændig? PS, du er den eneste inspirerende danske YouTuber. Det værste ved at være selvstændig, det er at lave regnskab. Det er det kedeligste. Det er det værste, jeg ved. Fordi min hjerne, den kan ikke sådan noget. Den er bare... Jeg er en retard, når det kommer til matematik. Og det fedeste... Det fedeste... Det fedeste... Det fedeste...
ved at være selvstændig, det er, at man selv bestemmer. Man bestemmer selv det, man vil lave. Selvfølgelig, man skal jo tjene nogle penge. Så nogle gange skal man lave nogle, som vi kalder slaveopgaver, for at få brød på bordet, hvis der ikke lige har været et eller andet super nice og inspirerende projekt. Så det at bestemme selv, det er det allerfedeste. Det er så awesome ikke at skulle have en chef. Fuck, men de eneste chefer, jeg har, det er jo mine kunder. Så det at bestemme selv, det er det fedeste i verden. Der er stadigvæk lige 5-6 tilbage her. Godt. Let's power through. Benji Ring, han spørger, har du nogensinde blevet opereret eller haft en skade? Nej. Fido Holt spørger, kan du ikke lige sige hej til Lasse Kildahl, så bliver han mega glad. Jonas Pejbjerg, hvad er dine fremtidsplaner med podcaststudiet? Det bliver jeg glad for, det her. Podcaststudiet. Jamen, jeg glæder mig så meget til, at det er helt færdigt. Vi får lige hængt sådan nogle akustikgardiner op. Sådan nogle tykke, hvad hedder, gardiner, som kan tage alt den dårlige akustik dernede. Og så skal der bare alle mulige fede gæster på. Jeg har stand-up-komikere i kø. Jeg har atleter, sportsatleter fra OL i kø til at komme på. Jeg har professorer. Jeg har på YouTuber her fra Danmark af, der er i kø til at komme på. Det, altså, jeg siger jer, det kommer til at blive de mest awesome snakke, og jeg glæder mig så meget til at komme i gang igen, fordi nu har vi holdt sommerferie i 2 måneder for podcasten. Glæder jeg. Og Toby, han spørger. Jeg vil gerne høre, hvad du lavede for at dele vlogging, om du havde en anden hobby, eller hvad du lavede for det. Jeg tror, Toby, han spørger, hvad var min hobby, før jeg daily vloggede. Jeg spillede bare computer hele tiden. Det var sådan okay, uinspirerende faktisk. Og det som min daily vlog, den har været med til at udvikle mig til at få et mere aktivt liv, få et mere sådan inspirerende liv, hvor jeg tager ud og laver alt muligt. Både fordi jeg kan filme det og lave en fed video ud af det for mig selv og jer om aftenen, men også for sådan at bare komme mere udenfor. Fordi det er jo ikke fedt at sidde og se en vlog, hvor jeg bare sidder på sofaen og ser Narcos hele dagen. Og det har jeg så lige gjort, hvis I ser videoen her. Men ja, det, altså, du forstår, hvad jeg mener. Grim og Ralle, den sidste! Woo! Hvad siger han? Hvor er jeres toilet henne? Se her. Her er vores toilet. Her. Og så her, man går igennem. Det her, det er vores stue. Derude er toilettet. Vi ses i morgen. Og tusind tak, fordi I har set med.